Det her, det er en test for en radardetektor, laserdetektor, som skulle virke mod den nye fotovogn. Den er købt på fotovognalarm.com. Det viser reklamer via Facebook, og der er rigtig mange mennesker, som ikke har fået deres vare. Jeg har heller ikke fået min vare. Jeg har lånt den her fra en, som har fået en vare. Men det virker 100% bare ikke. Den reagerer ikke på noget, så det er ren tyveri for folk. Så derfor laver jeg den her video for at bevise over for folk, at den virker simpelthen bare ikke. Jeg gør klar til at køre ind i en fartkontrol. Og se, folk de blinker med forlygterne, det vil sige, de fortæller, at der er en fartkontrol. Og her kommer fartkontrollen lige ind til højre, en fotovogn. Den reagerer ikke så meget som én gang. Jeg kører rundt og vender. Nu kører jeg så mod fartkontrollen, det vil sige, at den måler selvfølgelig på den forkerte side. Men uanset om jeg kører på den ene side af vejen, eller om jeg kører på den anden side af vejen, der er ikke nogen respons, så kører vi forbi den. Jeg pauser. Jeg er nu klar til at køre forbi den en gang til, og for lige at vise, at den her er både aktiv og det hele, så slukker jeg lige for den, og så tænder jeg lige for den igen. Og man kan vælge mellem noget, der hedder City Mode. Jamen, så kører vi City Mode, og vi prøver at køre igen mod en fartkontrol. Man kan se, den reagerer bare slet ikke. Så det virker 100% ikke. Jeg håber virkelig, folk de gør krav på at få deres penge tilbage, men her er et bevis på, at deres vare ikke virker.